Er du socialt intelligent? Du er noget for andre, og det gør dig glad, når du kan hjælpe andre. Hvis et eller flere af styrkerne passer på dig, så er dette måske et af dine karaktertræk. Du er en god ven, og du er god til at lære andre at kende og skabe gode relationer. Du er socialt intelligent og kan sætte dig ind i andres tanker, hvilket betyder, at du også er meget omsorgsfuld og altid hjælper til, når andre har brug for det.